Goddag og velkommen til Filmrand igen. I øvrigt vil vi sige, at I har været dygtige og sikkert nogle gode film, I har fået lavet, og vi var meget imponeret. En lille statuette og gavekort til DVD-siden på 1000 kroner. Så skal vi lige have et billede af vinderne her. Jeg tror, det var egentlig, vi starter allerede med at lave sådan et brainstorm. Ja. Så vi har meget sådan hygget videre på hinanden, tror jeg. Ja, det har vi. Og så den ene sagt et eller andet, og så, så kan man gøre sådan. Ja. Og så vi jo, fordi jeg tror, jeg havde fortalt lidt om det der med, om det var interessant at lave noget i... Fra hovedpersonens synsvinkel med kameraet på den måde. Og så vi den der musikvideo. Ja, Smack My Bitch Up, Prodigy. Det minder mig også meget om den musikvideo. Ja. Så vi den, og så tænkte jeg, at vi ville hente lidt inspiration fra den musikvideo. Men samtidig også prøve at komme væk. Ja.